fik jeg jo lavet de her små punge, hvor jeg fik lavet den ene her helt forkert. Og det må jeg indrømme, det irriterer mig lidt, fordi den er jo meget sød, men bare ikke til den forkerte vej, vel? Så jeg tænkte, at jeg ville prøve at se, om ikke jeg kunne sparke den lidt op og redde den. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men det er jo værd at prøve. I stedet for at jeg går og er sur på mig selv over, at jeg lavede noget dumt. Jeg hælder lige lynet den en lille smule, hvis jeg kan. Kan jeg måske ikke. Kunne jeg godt. Så er det jo dejligt, at man har zigzagget den dobbelt og sådan. Det havde nok også hjulpet lidt, hvis jeg havde taget de briller på, hvor jeg kan se, hvad jeg laver. Og det tror jeg lige, jeg gør. Så er det jo så, at det går hen og bliver lidt pinligt, når man finder ud af, at man faktisk havde de skide briller med, som man kunne se med. Eller har sagt, man burde kunne se med. Men ja, det kunne jeg så ikke. Men jeg hentede mine gode. Og også brætter, der er lidt skarpere end den, der følger med symaskinen. Og den kunne så godt klare sagen. Og nu har jeg så også monteret en keyhanger i den. Så skulle vi ikke håbe på, at det kunne lade sig gøre den her gang. At den kan blive fin. Vi skal edderkudyme tænke mig, om jeg ikke laver den samme fejl igen, fordi så ved jeg sgu ikke, hvad jeg gør med min grødhjern, altså. Vi prøver. Trækker vi den lige ud, så den ikke er i vejen. Vi skal ligesom ikke blive ved med at være zigzag, vel? Sådan.
Hvis jeg så jeg har lavet nøjagtigt den samme fejl igen, ikke? Så har jeg underretten. Eller hvad man skal kalde det. Sådan. Det var altså lige en tand bedre, ikke? Så. Den er meget god. Man kan have den hængende i sit nøglebund. Så kan man have lidt småpenge i, eller man kan have nogle blisterpakker med hovedpindspiller, eller racermavepiller, eller hvad man nu har lyst til at have i af piller, eller ting, eller penge, eller hvad man nu kan finde på. Men det var i hvert fald min plan med dem, at de skulle hænge sammen med ens nøgler, så man lige kunne have et eller andet i. Jeg skal selvfølgelig også have sat en lille dims i med en charm af en eller anden art. Så det som jeg har i denne her, der har jeg for eksempel en firkløver. Ja, man kan se det. Der har jeg også sat mit label på med en etiket med meget hygge. Der er selvfølgelig et lille hjerte bagpå, men jeg synes, det ville blive lidt for stort, hvis der skulle sidde sådan en ordentlig børge hernede på den, så det vælger jeg ikke at gøre. Skal jeg lige finde ud af, om jeg vil sy mere i dag, eller hvad jeg vil, men det var i hvert fald rart lige at få rettet op på den der kæmpe brøler, jeg har lavet. Så det var det. Jeg er ved at lave en forside til en gavepose, fordi jeg synes, at jeg bliver syg lidt nu, da jeg er hjemme på en lørdag og ikke skal noget. Fruen er på arbejdet. Jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg bare skulle hækle og se film i dag, men det kan min grødehjern heller ikke tage sig sammen til. Jeg tænkte, nå ja, så kan jeg da sy. Det kan jeg så åbenbart. Og gaveposer, den kan man jo altid bruge. Synes jeg. Jeg ved godt, mange ikke synes, at det er sjovt, men det var jo ikke så forfærdeligt længe. Så skal vi i gang med at finde på julegaver og sådan nogle ting. Og det synes jeg jo personligt er rigtig hyggeligt. Så ikke nødvendigvis at få dem, men jeg kan godt lide at give dem. Og jeg kan også godt lide at lave pakkekalender. Sidste år, der lavede jeg en pakkekalender til min datter og hendes kæreste. Fordi hun er jo flyttet hjemmefra. Og hun har altid fået pakkekalender herhjemme. Og bare fordi hun flytter hjemmefra, så tænker jeg, så skal hun da have en pakkekalender alligevel. Og det valgte jeg så at lave en, som der var til dem begge to. Med lidt forskellige ting. Fiserballade og også brugbare ting og en del spiselige ting. Så må I ikke også, at jeg gør det i år? Ikke til at vide, men det kunne jeg forestille mig. Jeg synes i hvert fald, at pakkekalender er rigtig hyggelige at lave. Og det er jo ikke, altså, mange gange, at det jo ikke behøver sikkert at være dyre ting. Det kan bare være små ting, som man bare lige synes er sjove. Og noget brugbare ting, ja, det synes jeg bare er hyggeligt. Nu vil jeg lave mit forstykke her igen med mit lille label på. Jeg er ikke sikker på, at jeg gider at lave den færdig i dag. Som I nok kan fornemme, så er jeg lidt ugidelig i dag. Jeg gider en hel masse, og kan ikke tage mig sammen alligevel. Og bruger rigtig meget tid på at sidde og se på andre YouTube-klip. Og nu ringer min skat lige. Nå, det var så lige fruen, der ringede. Hun skulle lige have en status på, hvordan det var herhjemme. Hun er jo på arbejdet. Så det er meget hyggeligt. Når hun lige ringer ind imellem. Vi snakker nok rigtig meget sammen hele tiden. Jeg skal lige se, hvad det var for noget farvestof, jeg havde her. Jamen, jeg synes, det er helt vildt fedt at have sådan en lørdag, hvor jeg ikke skal have noget. Nu bare tulle rundt og lave det, jeg har lyst til.
mere eller mindre. Nå, skulle jeg se den her færdig alligevel, eller skal jeg lave en mere? Så den der bare er klar til at få for og blive lavet færdig. Jeg tror, jeg er for rastløs til at gide at lave den færdig, så jeg tror bare, jeg laver en til. Nå, nu skal jeg nok også bare droppe og lave mere YouTube for i dag. Så, ja. Hej.